Hej, det her det bliver en unboxing på vores kanal, ikke? Ja. I Lego Dimensions, og det vil vi begynde at lave. Nej. Ja. Lad os bare komme i gang. Okay, her har vi Scooby-Doo Level Pack, eller Team Pack. Og her har vi Cracker Fun Pack. Yay! Okay, Lad os komme i gang og åbne den. Du starter bare. Ja, nu skal jeg lige finde. Så åbner vi. Bagud. Der er rimelig jeg mega sej. Hvad er det for noget? Er det Scooby? Og det er deres foto og sådan noget. Lad os bare komme i gang. Eller? Okay. Okay. Fedt. Jeg gør lige sådan her, fordi det er så sjovt. Okay. Godt. Så nu her. Bare åbn. Kom i gang med at bygge. Så, det her er Scooby-Doo. And this is Shaggy. Oh yeah. Ja. Okay. Så kom i gang med Cracker. Så bygger du Mystery Machine. Og så begynder jeg på Cracker. Nå nej, vi skal jo vente. Så skal vi lige det her væk. Og det her er... Okay, skal vi lige... Okay, nej, hold den, vi skal lige have god tid til det. Vi skal lige have det her ud med. Okay, så har vi så bygget tingene. Og her ser du Mysterievognen. Og Scooby-Doo. Den er bare smuk. Og ja, her, der ser du Scooby-Doo. Og vi har en ting. Mega ultra sindssyg sandwich. Man. Skills. Og som den sidste figur her i vores Team Pack, der har vi Shaggy, altså Stupid. Selvom vi også så med sidste. Ja, så viser vi dem bare igen. Og der er en gæst, som kigger med, det er Batman. I'm Batman. Okay, nu skal vi så til at bygge Cracker, så ja, skal vi ikke bare komme i gang. Hvor er han? Han er her. Så skal vi lige stemme for Scooby-Doo. Okay, Cracker, ham har vi her. I kan lige bare se. Praise the Lord. Her har vi Cracker, som I kan se. Nej, det skal ikke vende sådan der. Jo, det skal det. Det skal vende sådan der. Okay. Ja, det her det er Cracker. Og ja, vi spiller Lego Chima-verdenen, som I kommer til at se nu. Okay, 3.
alle sammen, og nu er vi så kommet til portalen, eller dimensionshavnen, og vi tager ind i Legochima World. Så følg med. Ellers så dræber vi her. Whee! Jeg skal lige sige, at jeg er stupid. Ja, og jeg cracker. Stupid. Så nu kommer han lige. Den har vi allerede lavet. Lad os lige... Nu skal den sættes på. Igen. Og sådan der. Så er det tøjtag gemt. Og ja. Så. Og så er vi her. Yay! Det er Chima. Legends of Chima. Hey, der skal vi... skal vi gå til løvetemplet, eller hvad synes du? Det her, den der frosne verden. Skubesnak har vi også lavet. Men den skulle vi jo lige have sat på, før den ville. Hvorfor gider den jo gå ind? Nå, det vil den nok. Det var bare mig, der var lidt dum. Ja. Og så skal den lige ind. Dum. Og... Og så fint. Ja, det gør jeg. Nu tager den her over igen. Godt. Jeg tager snacken. Hey, hvor er du overhovedet? Hvad laver du derovre? Og hvad, så bliver jeg lige større, så er det. Okay, skal vi... Hvorfor er jeg så løber jeg så mærkelig? Vil du med over til løvetemplet? Kommer snakken ikke igen? Jo, hvis jeg sætter den på igen. Så jeg har med. Ej, der er sådan et eller andet ur. Lol. Nå, det er så længe det varer, tror jeg. Hvad sker der for en længe jeg er, at de løber med? Længe hvad? Nå. Hvor kan den langsomt, når den er stor? Prøv at se, hvordan jeg løber. Jeg vil lige se, hvordan jeg løber. Ja, kæmpe hurtigt. Og hvad kan man komme ind til? Chimas der var overhovedet ikke noget chi. Same. Ja, Jeg vil nok hellere være Scooby. Scooby-Dooby-Doo, where are you? Hvad kan man? Det kan cracker. Mega Mr. Cracker. Hey. Yay. Og hvad Scooby-Doo, han kan dykke. Fun. Yay, Scooby-Doo. Woo. Hvor var Det det? var ikke noget i det rum. Jeg vil være stupid igen. Og jeg er cracker. Og I'm a cracker. Hvad er der? Den skal jeg bare have. Vil du have den? Jeg skal lige prøve den. Smaske ligger. Ja, så sidder jeg selvfølgelig fast. Vi har nogle små problemer her. Nå, men jeg prøver at gå over til... Jeg kan ikke komme på, så vi skal helvede. jeg tror, jeg sætter nok lige... jeg sætter... Okay, jeg tager nok lige... Og den kommer over til dig. Nej, den kommer på mig godt. Kan du ikke se? Skal jeg til Bart? Prøv at se. Jeg kan hoppe på vand. Ej, hvor nice. Og så kan jeg komme op igen, selvfølgelig. Yeah. Okay, jeg tager lige igennem her. Hvor kan jeg finde noget vand? Nu finder jeg noget vand. Okay, der er ikke noget specielt. Stube er det sej. Nå, men jeg tager over til gorillaen og finder gårdsand. Hey, Gårdsand, du skal lave gårdsand her. Ja, der skal jeg bruge 10, tror jeg. Stube han er mega uhøflig. Er han uhyggelig? Han er uhøflig. Hvorfor? Fordi han gør sådan noget her. Han føler rimelig meget.
Hvor hun prutter meget. Ja. Så vil jeg godt have, hvad er det? Nå, men i hvert fald, det er det der specielle noget. Det er et sejt kongerige. Hvad er det, Cracker går i? Hvad folk skal gøre for at smadre det? Er der ikke et sted, hvor der er vand? Der er jo vand her. Hvad? Er det krokodillesunden? Jeg skal... Cracker, han vil gerne hjem. Cracker. Welcome. Nu hopper jeg lige ned her. Cracker is the best. Hey, hvorfor er jeg under vandet? Hey, nu kommer jeg over. Nu kommer du op. Det var fordi, du hoppede, tror jeg. Hvad er det? Go Cracker. Krokodillesunden. Woo! Det kan jeg ikke den her. Gør det her. Det var det. Alle sammen må gerne subscribe. Hey, det er Bæverlandsbyen. Bæver. Ja, bæver. Det skulle jeg ikke derfor, for det er nogle bæver. Hvor kommer jeg hen? Monies. Hey, jeg kan komme op. Lol, det er en svær styre her. Jeg skulle have en bil. Nu skal vi stabil. Okay, jeg gider altså ikke være herinde. Det er uhyggeligt. Ej, det er det ikke. Jeg vil bare gerne op. Lol, hvordan kommer jeg nu op igen? Så kører jeg lige bil her. Mega farligt sted. Hvor er den? Når den er nok her. Ej, tag. Sikkert. Her. Nå, men farvel. Ja, og husk at give et like og subscribe, hvis I synes, den her video er god. Så kommer der flere. Ja, så vi må meget gerne have et like. Så Ja. vi ses. Hej.